Det, der skal ske i dag, det er, at vi skal ud og gå en march for klimaet. Der er jo valg på tirsdag, og det er virkelig vigtigt, at vi er folk ude og vise, hvor meget vi går op i, at det simpelthen skal være et klimavalg. Så der er også derfor mange organisationer ved siden af almindelig politik ligesom har organiseret det her, for at vise os politikere, hvor vigtigt det er, at vi stemmer grønt og tænker grønt i Folketinget. Vi vil have en grøn retfærdig fremtid! Vi vil have en grøn retfærdig fremtid! Det marcher kan, og det store forsamlinger kan, det er at vise politikere, at vi mener det virkelig, og der er virkelig mange mennesker, der mener det. Så når der står så mange mennesker, som der gør til en march i dag, og som der har gjort over hele landet i dag, så er det ligesom et bevis på, hvor mange mennesker vi er, der gerne vil den grønne omstilling. Og det er derfor, at marches er utrolig vigtigt for at få samling på, hvor mange mennesker, der gerne vil være med. Show me what democracy looks like! This is what democracy looks like! Jeg synes, det var en mega fed march. Jeg er virkelig glad for, hvor mange mennesker der kom, og hvor meget lyd der var på mennesker også. Altså, der var larm på hele tiden, der var trommer, der var sang, der var dans, der var hop. Altså, der var det hele. Jeg synes virkelig, det var en god march. Jeg var glad for, at vi kom godt rundt i Aarhus og fik en hel masse opmærksomhed fra folk. Så jeg synes egentlig bare, det har været en rigtig god oplevelse.